ignorering på tilhørerskaren. Nå. Ja. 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 Og der kunne man altså høre tydeligt, at der var forskel på Ja. med. Louise, hvad vil du så vide i dag? Jeg fortalte for nogle uger siden, Louise, om de her sjæle her. Det var et stort spring for mig. Jeg fandt ud af, at min sjæl, min fine sjæl, som jo måtte befinde sig her i et eller andet mærkeligt sted her omkring, at den, for mange år siden, så fandt jeg så ud af, at den sjæl kunne have flere kroppe ned. Og lige pludselig så var der nogle ting, der faldt i hak om, sådan jeg havde set bagom det der slør, jeg havde set om de der liv. Altså pludselig kunne jeg forstå, at det virkelig godt kunne lade sig gøre, fordi det drejede sig om, at min sjæl havde flere kroppe til stede. Blandt andet i sidste inkarnation i Tyskland og sådan noget. At det passede ikke, inden jeg fik den erkendelse. Og senere så har jeg så fundet ud af, at det er rigtig mange kroppe, og det kan være forskelligt, hvor mange man har, men med de erfaringer, jeg har gjort, hvad der har ligget bagved Lina, så er det et flere indtil mange kroppe. Og ligeledes med det her liv i dag, hvor jeg også har været i bekendtskab med måske syv kroppe, som jeg har fortalt Louise om, hvor de render rundt hen, og hvad der sker, og hvilken fornemmelse jeg har af, at de på et eller andet plan, man påvirker hinanden. Og så det vi snakker, det er sådan, at det ser langt ud på aftenen, så kommer Louise med det meget store spørgsmål, hun siger, ja, men Peter, hvem er så din tvillingstråle? Så må der kan også være en anden, der løber med tvillingstrålen, nu selv har det der, og så det spørgsmål har jeg sgu aldrig fået før. Så tænkte jeg, det skulle lige komme fra min datter, der sidder derovre. Altså den her hvis jeg nu siger, at jeg har sådan en mand, der løber over i Irland, og som er ungkald, og så har jeg 2 i USA, som jeg har været i forbindelse med. Og så er der også sådan her et tvillingstråle. Jamen, hvordan kan det passe sammen? Og det har jeg også tænkt på. Så er der et eller andet rod i regnskabet igen, ikke? Fordi tvillingstrålen, det skulle jo bare, det er jo det mest næst efter karma, det er det mest det er sådan et emne, der altid bliver diskuteret, og der er aldrig nogen, der rigtig giver fornuftig forklaring på. Jeg var slet ikke karma. Jeg har været til mindst 50 karma-foredrag, og de fleste af dem, det ender sådan et eller andet med, at foredragsholderen taler sig varm helt op i højderne, og så ender det med, at han hævner sig på forsamling med at fortælle om nogle forfærdelige ting, der vil ske, eller tager enkelte personer ud og mere eller mindre antyder deres dårlige karma. Og det er jo vældig godt at gå hjem med. Altså derfor, der tror jeg ikke så meget på karma i den form for udlægning, i en menneskelig form for udlægning. Jeg tror, at det karma-regnskabet, det er langt større og langt mere komplekst. Blandt andet har jeg også hørt, at karma kan udleves 20.000 år efter. Så der skal vi jo helt tilbage til Atlanttiden og sådan noget, hvor karma kan blive udspillet den dag i dag. Så det er jo meget svært at forberegne, hvad der har været. Og det er så kun vores sjæle, der kan det store regnskab, og vores sjæle, der udlever det i situationer, vi slet ikke kan forestille os. Altså nu lever vi i pæne Danmark, og vi har en stor næstkærlighed her i Danmark, men vi ved jo godt alle sammen, at der er andre steder på jorden, hvor det er det rå liv, der hærger, og det der med at kunne komme hurtigst frem til nødhjælpen, der bliver kastet ned, og det er jo også ikke de små og svageste, der hurtigt får noget at spise. Det må være stærk og grov og rave til sig, hvis man vil leve et par dage til. Og sådan nogle tilstande er der, og rent karmamæssigt, så er vi ikke engang garanti for, at det bliver et lille hyggeligt Danmark næste gang. Så det andet, det var så tvillingesjælene. Og jeg tror, jeg fortalte dig, siden jeg skulle glemme, hvad det var, jeg fandt ud af det der tvillingesjæl. Men den tvillingesjæl, det er jo et meget delikat emne, fordi tvillingesjæl, det er jo altså alt andet, altså vi får en partner her, vi sidder og kigger på hinanden efter 3 uger, nogen siger 3 måneder, og så af sjæls energien imellem det, man får foræret i et nyt og længerevarende forhold, det er så mere eller mindre dampet af.
Og hvis man så ikke har forvaltet sin pund fornuftigt og få et godt liv op at stå sammen, så står man jo temmelig ynkelig med den her sjælsenergi, fordi så kan man kigge på hinanden og sige, det kan jo lige så godt være naboen, som det kan være hende, eller det kan være nogle andre, eller kan det nu også det. Det, der så binder os sammen, mærkeligt nok, det er jo karma, der binder os sammen. Fordi kigger man, og det kan man jo så, det sker jo så heldigvis for mange vedkommende slet ikke i løbet af et liv. Og nogen ser det i slutningen af livet, og nogle de kan så se det også fra starten af livet, og så kan de sige, ja, okay, jeg har en forfærdelig karma med den pige, jeg har mødt, men det er jo så en del af tilværelsen, og det giver mig endnu mere grund til at få det bedste ud af det. Fordi karma er ikke kun et spørgsmål om at udleve det med den enkelte, det er også et spørgsmål om at vise med den enkelte, at man også kan udleve det med andre. Så selvom man har slået 1 million mennesker ihjel, eller kastet en forfærdelig bombe over Nagasaki, så kan man jo sige, så er det jo næsten en umulig opgave at møde alle de mennesker igen, og udleve de forfærdelige brændsår, de forfærdelige lidelser. Men det er da helt sikkert, at man kommer i en situation, hvor man skal vise, at man ikke vil gøre det en gang til. Det tror jeg tror meget på det, man kalder livets skole. Og så livets skole, det er jo også livets skole i den modsatte ende af karmaen. Der har vi så det, der hedder den ideelle partner. Altså den her soulmate, og vi kan høre alle steder fra. Og jeg har hørt det sådan, at grunden til, at vi ikke får den her ideelle partner, eller den, der er os så meget lige, for det er jo det, vi kigger efter, når vi er ude og finde en partner på kødmarkedet. Ikke? Det er en, der ligner os. Det er en, vi kan sluge, en vi synes er lige så god som os selv. Ikke? Det er en, der vinder genkendelse. Ikke? Det skal jo ikke være for fremmed, det her. Og den, der vinder genkendelse, det er jo altså den, vi har mødt før. Og hvad var det, jeg så vil sige? Men der er jo altid noget, der knirker. Ikke? Man kan ligne hinanden temmelig meget. Man kan være kommet ned i de her sjælsbunder, som man siger, da sjælen engang blev dannet for, da der var ursåbe her på jorden, eller hvornår det var. Der ordnede Gud det så, der er system med alting, og det ved vi også, hvis vi kigger på blomster og dyr, alting, at det er utroligt systematisk lavet, DNA systematisk lavet, og sjælen er selvfølgelig lige så systematisk lavet. Vi bliver lukket ud i bunder, i grupper, med nogle få tiere sammen, og i de tiere, der var også ydergrupper, sådan nogle få 100, og når der er til mange liv, så vil vi se ned gennem livene. Hver gang der har været en alvorlig episode, en kardinal episode, en virkelig banebrydende episode, så er det altid de der dueller. Hver gang vi er blevet slået ihjel, eller snydt, så får ødelagt hele livet, eller er det altid duellerne. Det er ligesom sådan en ydre familie. Vi har altid været bror og søster med dem, og de dukker altid op som partner igen og igen og igen. Så når I sidder der og glor på hinanden, sådan lidt, den er altså slukket for lang tid siden. Er den? Ja. Nej, bare skærmen. Nå, den optager selvom den er... Ja. Nå, selvom den er slukket, okay. Når I sidder sådan og blevet en familie her, så er det jo sådan set et øjeblik i tiden, vi sidder i den her tilstand her. Men rødderne bagved, den tid, der har skabt, at I sidder her i jeres hyggelige hjem, det kan være i Borneos jungle, hvor man har spist den anden. Jeg kan godt lide jungle, hvor jeg blev spist af en svensk pige, jeg mødte i København. Og jeg måtte tilbage, og de ventede på mig i lang tid, altså inden jeg blev spist. Ikke? Og det var meget grotesk, og det var sådan meget abstrakt. Der var ikke så mange detaljer i den livdane, man så blev slået ihjel. Ikke? Og det har jeg så prøvet nogle gange. Ikke? Men det er jo sådan lidt mere grotesk, ikke? Men ellers har det jo været, hvis man bare ser ned gennem de sidste 2000 år, forfærdelige tider, ikke? Altså, det var med sværet meget ofte, ikke? Og hvis det ikke var med sværet, så var det de her forfærdelige sygdomme, der udryddede.
halvdelen af den europæiske befolkning. Jeg tror, jeg prøver at stoppe en gang. Ja, nu for at se, fik du hvad- en dessin. Ja, fordi jeg vil prøve at se, hvad der rent faktisk er kommet på her. Så kan du se på, det er da også godt.